Hvad så YouTube og velkommen til en video. I dag spiller vi med en gæst, og hvem er det? Det er Niklas, eller hvad kalder man det? Ja, Niklas. Og jeg ved ikke, hvad der sker for det her. Jeg står bare og hopper hele tiden der. Ja, jeg har købt ranghen, og hvad er det? OED Premium. Rimelig good stuff, faktisk. Der ligger nogle pots hernede, skal vi gå ned og tage dem? Ja, bare jeg går ned og tage dem lige hurtigt. Hvor ligger de henne? Jeg har taget dem. Det er godt. Men ja. Skal vi bare gå ud, eller hvad? Det er instant healing. Jeg potter bare lige. Er du klar? Jamen, der ligger flere pots herude, det ved du godt, ikke også? Jeg kommer ikke potter. Jamen, jeg havde lige hurtigt, jeg tog lige hurtigt 2 pots. Faktisk 3. Ja, de der, den kan de bare tage. Okay, er du klar? Jeg skal lige potte alle mine op. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager sådan her. Okay, jeg potter også lige hurtigt op. Okay, er du klar? 3, 2, vent lige. Fuck, var det jeg drak? Oh my god, det drak jeg ikke, vel? Hvad drak du? Cut. Nej, vel. Det var den, jeg droppede. Men ja, det kan jeg. Jeg kan tage alle de der kits, der er faktisk rimelig gode. Så kan jeg tage alt det her over, den her. Men ja, jeg vil gå ud og nakke nogen eller hvad bare. Ja, men nu har jeg lige fået det her bøs med. Det er lang tid. 1 minut mere. Bare cut. Kan det ikke bare cut ind til der? Cut? Jo, okay, vi ses YouTube. Hey. Så YouTube, så er lige ved at være færdig. Jeg er død. Jamen, jeg død. Altså, jeg har stadig... har du pots? Jamen, jeg har lige pots. Jeg har dem i hånden. Jeg har alt for mange pots. Kan jeg få nogen? Så bare lige kaste dem her. Du vil have en regen. Ja, Weekend og Fire Resistant og sådan noget. Jeg har kun en Kast dem her. Kast dem her. Og jeg dropper den herovre, kom. Det er fandme ikke helt vejen. Det bedste sted, det er herinde at droppe lige imellem, indtil at... Det er fint nok, kom. Okay, men jeg kan skrive /fly, men det kan han ikke, fordi han er en røv. Ej, oh shit. Okay, er du klar, vi potter? Vi tager ham derovre, vil David kom. Jamen vent lige, jeg er ikke pottet endnu helt. Men det er okay, jeg... Kommer du? Hvis jeg er ved at dø, så notcher jeg bare, ved jeg. Jamen, jeg er lige bagved dig. Han er her. Ja, vi tager ham derovre. Ja, vi timer desværre ikke, vel, Niklas? Nej, han er den fanden, han er den. Jeg notcher bare lige. Det er kæft, han bruger et land, tror jeg. Han notcher også lige. Ja, okay, det er okay. Bare det ham notch. Han kan bare strid. Nej, vi flækker bare hans armor. Oh shit, der var jeg lige ved at... Nej, what? Døde du? Jeg ville tage min gaps, jeg døde. Nej, jeg fuckede ud af banen. Nej, pis. Jeg fuckede ud af banen også. Nej, jeg kom til at æde et notch mere. Oh my god, nu dør jeg. Jamen, det er okay, det er godt. Men ja, jeg kan enten vælge YouTube-rank, eller så kan jeg vælge Premium. Jeg vælger seriøst YouTube-rank. Nej, undskyld, Premium. Det har jeg købt nemlig, så... Okay, nej. Og fuck broker hans armor, mand. Hvor mange slag han får, det er helt sindssygt. Tær. Prøv at se den der fight herude, mand. Nej, fuck, han skadede mig jo 7 liv til sidst. Ja, han... Okay, du er ikke død, vel? Jeg er død. Jeg fik ikke noget. Til jump igen. Men han prøver at lande. Jeg kommer ned igen nu. Nu må lige komme hurtigt ned og hjælpe. Jeg kommer. Ja, han potter, eller han gabler. Nu potter han. Bare det ham pot. Han kan alligevel ikke en skid. Han dodgede jo, hvad tror du? Shit, jeg ved ikke, hvad der sker på min mus. Men jeg er YouTube. Husk at smide et like, hvis I vil se mere herindefra med mig og Niklas. Og der kommer link til hans kanal i description. Så døde jeg igen. Ja, jeg begynder på YouTube i hvert fald. Glem lidt. Jeg tror lige, jeg kan tage det her kit, hvad? Bacon? Ja, du kan godt lige tage. Jeg kommer ned nu. Bacon? Bacon smager godt. Er det ikke det der kit, der står? Jeg kan ikke tage den kit. Jeg hjælper nu. Okay, jeg skrider lige hurtigt. Han er gablet. Han har ikke flere notch, tror jeg. Hvor mange døde du med notch? Jeg er død med 2 notch. Det er okay. Okay, så tror jeg ikke. Du skal lige hurtigt dække mig nu. Nu dækker du mig lige hurtigt. Jeg har glemt at tage gaps med ned. Det er okay, jeg har mange gaps. Bare kom herop.
Jeg dør nu. Op i tårnet, Jeg Mads. døde igen. Jeg har ikke mere armor. Jeg døde sådan 4 gange nu. Men jeg har heller ikke fundet mig. Nu fik jeg den der beacon et eller andet. Så nu tager jeg bare nogle emeralder, okay? Så jeg får, kan man godt lave køb på DV. Shit! Han fandt mig. GG. Kan man godt købe på Shit, okay, jeg er done. Pis, Kan man godt GG købe- ellers. Så kommer der et eller andet nærrøv, man, og nakker mig totalt. Kan man godt købe på DV? Spørger jeg om. Nej, man kan købe prot 4. Ja, det er også på DV. Ja, jeg tror det er min prot 5. Men ja, skal vi lige gå ned og nakke en sidste gang. Ja. Kan jeg købe der shit? Nu har jeg altså lige fået den her beacon rimelig meget for at gøre op. Okay, hvorhen kan jeg købe der nu? Fuck, der er meget ved den her beacon, ja, det er helt sindssygt. 3. Så tager jeg hurtigt bare lidt fuldstændig. Kan du ikke lige hjælpe mig med herovre? Jeg er jo ny inden på serveren. Ja, han er ny inde på serveren. Husk at join, hvis I vil. Og husk, at I kan join i mit team for 100 kroner eller 50 kroner. Nej, undskyld, det kan man jo ikke, men jeg kan fucking ikke lave teams, det er noget. PV2. Okay, jeg går ned og så nakker nogen nu. Jamen, kan jeg jo fuck det der hen, jeg kan finde? Men jeg tror bare... Skal jeg købe armor simpelthen? Ja, okay. Fuck det, skal vi ikke vælge... Jeg har noget armor til os der. Jamen, jeg har så mange emeralder, det er helt sindssygt. Ja, okay. Fuck det, kom nu skynd dig lidt. Nej, jeg har et sæt her. Og ostepops, det smager for godt. Det er sidste gang, jeg jumper i dag. Nej, det er det ikke. Ej, fuck, jeg har mange emeralder. Okay, det er lige meget. Er du jumpet? Nej, jeg er her. Men kan jeg få et godt svær egentlig? Bare kaste det her. Så er nogle stack emeralder. Du får bare et... her, kom. Okay, jeg er lige glad. Nu går jeg ned. Og de er her, det kan jeg jo bare en champion. Er du jumpet? Ja, jeg er jumpet. Okay, kommer nu. Men jeg tror lige, hvis vi lige hurtigt kan få... Om der så... Hvor er du henne? Jeg er lige gang med, at jeg skal lige over på nakke en hurtigt. Okay, jeg jumper også bare. Jeg har alt for mange. Ej, ved du hvad, det er næsten synd. Og miste en 4 Prøv lige, stack. skund dig lidt. Jeg har en herovre, han er på vej mod spawn. Er det ham? Ja, han er skund dig lidt. Ja, prøv lige hurtigt at se, om jeg lige hurtigt kan få ham her. Bare lad mig få ham der, han skader ikke en skid, han gør. Jeg fik ham. Nej, det var mig, der fik ham. Hold da kæft, han har mange ting med. Men jeg tror bare det, vi siger, vi ses YouTube. Jeg går lige her ind, et eller andet random sted, hvor... ja, vi stopper bare her. Jo. Kan jeg komme med? Kom lige med. Jeg vil bare skynde dig lidt, skynder. Nej, bare slut. Jamen venlig, jeg går op ad sådan en stor vandfald. Herovre. Jeg er hen ved det der lava der. Der er en her. Jeg tager ham lige. Ja, okay. Men jeg tror bare lige, vi siger, vi ses YouTube. Men det vi gør lige sådan her. Vi ses YouTube. Hej, hej.